Så kan vi igen byde velkommen til en forårsmøde her til Veteran Classic Træf i Herreslev. Og det er dejligt at se, at der er kommet mange mennesker. Vi har som sædvanligt en masse præmier, som I skal fragte hjem. En cykel fra før 1950, som er den mest originale. Det er så en, der hedder Carl Petersen på en India fra Bøllerupborg. Den er flot. Så er vi spændt på at høre, hvordan en India den lyder. Sådan en varm lørdag. Med gamle nummerplade, hvor det hele er rigtig flot. Her, hvor godt den lyder. Så har vi den flottest restaurerede, der er vi falden for en Nimbus Sport, og velkommen hedder Hjelva, men efternavn det er et eller andet. Så hvis der er en her til hedder Hjelva, så Vi går så over til Veteran Classic op til 70, og den flotteste velhold, der vi kan finde, det er en Triumph Daytona fra 69, Gerhard Andresen. Så har vi den flotteste velholdte, så er det Classic op til 93, har vi fastsat den til. Og han her, Lars Fransen, han kører på en AJS 1959. Den lyder jo fantastisk. Den flottest restaurerede
der har vi fundet en, der er en træer Bonneville fra 72, og han her Preben Petz. Der er nogen, der også kan bygge lidt om på en motorcykel, som vi andre, vi kan enten grine af eller synes, at det ser spændende ud. Og det er Werner Lorentzen, han har en BSA fra 1950, mest specielt bygget. Men der skal vi lige have en tur, Werner. Næste, det er så der Niels Kører, og han hedder Bruno Pauls, og han er kun 78, og så gør han det, som alle børn de gør i dag. Han er 78,5. Børn, de elsker at sige, det er altså 3,5 år. Og han kører på en BMW fra 54. Det er også dejligt at se, når man ser de gamle nummerplader på de gamle cykler. Det er flot. Den ældste motorcykel, og det er Kurt M. Sørensen på en Nimbus 1936. Det kunne godt lade sig gøre på Nimbus i starten, det var dejligt. Thank you.
Vi kan kun på Falcons vegne sige tak for fremmødet, og vi håber, vi ses igen, når det bliver første lørdag i september. Så tak for i dag, og kom godt hjem.